Jeg har lige stået op, og i dag så har Maja simpelthen aftalt, at vi vil simpelthen finde ud af, hvad der er nede i den kælder, som har fået os til at ikke kunne sove i sådan 3 dage eller sådan noget. På grund af, altså det er som om, vi har hørt nogle mærkelige lyde nede fra kælderen, altså. Det er som om, at der er nogen, der er muret inde, og som ikke kan komme ud, eller nogen, som har fået en sygdom, som ikke må komme op på skolen, eller, altså det er noget helt sindssygt. Og jeg tænker bare, at det er noget, som vi skal finde ud af hurtigt som muligt, ikke? På grund af, altså, jeg er bange, og det er samme også, men altså, det er jo, altså, det er jo mega sindssygt, hvis det er noget fedt, ikke? Så jeg tænker bare, at i dag, så skal mig og Sammy opklare mysteriet. Vi skal finde ud af, hvad der er under skolen, altså kælderen. Så nu får vi se, hvad der sker. Men det er i hvert fald vores mission i dag, det er, at vi skal finde ud af, hvad der er under skolen.